6. klasse præsenterer den nye julekalender, Juleklovnen. Nu skal I se en fortælling, som I nok aldrig nogensinde har set før. Den handler om juleklovnen. Ja, hvad er en juleklovn overhovedet? Ja, det ved du nemlig ikke, for den er blevet slettet fra historien. Med alle julesange, alt julepynt og alle juletegninger. Juleklovnen er blevet slettet af julemanden. Det gjorde han, fordi at juleklovnen hører ikke til i julen. Juleklovnen elsker nemlig fastelavn og vil gerne have det sjovt og høre ballade hele tiden. De synger fastelavn af mit navn, og det finder julemanden sig ikke i. Så derfor har han fanget de juleklovn, der er, og proppet dem ned i en dyb, dyb kælder. Han holder dem fanget. Derefter har han slettet alt i historiebøgerne, julesangen og julekalender og juleklovnen. Det er derfor, I ikke ved, at de eksisterer. Vi starter med vores historie dybt, dybt nede i kælderen. Ja, med i fangekælderen, hvor fangevagteren går og passer på klovnenisserne. Så er der mad i klovnenisser. Frederik, Arne, Dino, Arne,
Tiden simpelthen stresser mig. Rolig, tiden går. Tiden! Tiden! Kom ind! Julemand, der er problemer nede i fangekælderen. Nej, stop, stop. Julemand har ikke tid. Tiden stresser. Tiden simpelthen stresser mig. Carl, Artie, Birgit, Artie, Thomas, Wadi. La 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 la. Det er fordi, vi skal jo lægge julen! Hvad er det der i? Godt, så godt. Hvad så I? Så kan vi blive sammen med jer. Nej, ikke os. Hvad så? Næsserne! Nå ja, næsserne! Ja. Hvad var det nemlig? Hvad var det? Det var godt i ord! Åh ja, det var godt i ord, ja. Hold da i! Godt! Det er fuldt af Det er forkert. Jeg gør det sådan her. Den sag tager vi senere. Kom ind. Det her, det er så agentnisserne. Ja, vi er agentnisserne. Ja, det her, det er vagtnissen. Han har et blik, men det løser I. Hvad kan vi hjælpe dig med, vagtnisse? Klovnenissen er undsluppet ned fra fangekælderen. Vi ikke gerne lige se på det. Klovnenisserne? Det har vi aldrig hørt om. Den sag har vi. Nej, hvor er det spændende. Hvad alle klovnenisserne prøver på? Vil de ødelægge julen? Og den emo-nisse? Hvad ved den? Det ved man ikke. For nu er det i næste afsnit af 6. klasses julekalender, Juleklovnen.